se. Det går nok. Og det gode er, at det skal sendes til en, der ikke kan dansk. Det kan ejeren. Eller hvad hedder den? Træneren. Okay. Så hun forstår alt, hvad du siger. Nej, vel? Nej. Det var lidt svært lige, da den var tilredende af det. Og Simone havde svært ved at holde den, men efter jeg så er begyndt at ride den lidt smidighed, så skier den sig rigtig fint. Så er der absolut ingenting med en.